til at charle den til det. What up, man? Jeg var ringet over lidt, og jeg kunne få min krop op over det her pass. Det er det vildeste nogensinde, vi måtte cykle og trække. Der er mellem 10-15% grader stigninger på den, bil, på den mest onde græsvej. Grusvej hedder det. Ja. Man kan ligesom se ude i enden af billedet her, hvordan vejen sniger sig op igennem bjergene. Det er cirka 12.000 feet, så det er cirka 3.300 meter. Det vil sige langt over trægrænsen her. Vel over trægrænsen i hvert fald. Så det er ikke så sådan udmærket. Ja. Så fed opkørsel, det tog lidt tid. Klammer lige west side. Men det har været det værd, men det var godt nok hårdt over de bakker der. Det var det godt nok. Weston Pass, yeah. I Colorado, sommeren 2007. Og Charlotten.